rigtig godt på dit hold her i Danmark? Selvfølgelig betyder noget, det er det, vi vil. Vi er jo kommet for at vise trøjerne, for at vise, at vi er her, vi skal være her. Vi er topmotiveret, der er hjemmebanefordel, så vi skal og vil. Jeg håber på, at allerede i morgen, der er vi klar til at levere et godt resultat. I kan, når I vil. Jeg er sikker på, at I vil. Hvor meget kan I, tror du? Vi kommer tæt på sejren i morgen. Hvor tæt på? Det ser vi i morgen. Det vil være en drøm for mig og hele holdet og kan starte anden etape her fra Herning med den lyserøde trøje, og det er det, vi kører efter. Det er ikke sikkert, at det lykkes, men vi satser alt, hvad vi kan. Men er det det, der sådan er topmålet for jer i den her Giro? Er det at køre anden etape i den pink trøje? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald en stor ambition, og en ambition, som vi tror på, og det er noget, vi meget, meget gerne vil. Kan du ikke fortælle mig en ting, fordi jeg har tit tænkt over, hvad er der egentlig med Herning og cykling? Jeg tænker over det tit. Herning er Danmarks cykelby nummer 1 og har altid været det. Og vil også være det mange, mange år fremover. Der er nogle gode rødder, og det er det, man husker, når man kommer tilbage og ser alle de gamle venner. Vi vil have i Herning skabe noget omkring cykelsporten, og det har vi altid gjort, og det bliver vi også ved med. Er det her hjemme for dig? Hjemme, det er hos min familie, men jeg har også familie her. Herning betyder utrolig meget for mig, det er helt sikkert. Hvad håber du på, at Giroen vil sætte sådan,